Grete? Grete, kom lige. Grete, hold nu op. Hvorfor går du? Grete, hold nu op. Det er jo fuldstændig absurd, det her. Du skal ikke komme her, når jeg beder dig om at lade være. Jeg gør jo ikke noget. Stop! Stop lige der. Hun kan du finde på sådan noget? Du må være syg. Find på hvad fanden er det, jeg har gjort? Jeg synes, det er helt forkert, at vi står her sådan sammen. Nu skal jeg fortælle dig, hvad der er forkert. Du har ringet til Markus' mor. Han skulle have været her i dag, og nu må han ikke, fordi du har ringet til ham. Hvad tror du, han tænker nu? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. De lyver ikke. Du skal lade Markus være. Forstår du det? Du skal overhovedet ikke blande min familie ind i noget som helst. Er det forstået? Du skal lade mine børn være. Hører du det? Du må være syg. Klare en lille uskyldig pige. Er det klar? Grete, er det klar? Vi stopper her. Jeg står lige og snakker med Grete, Johan. Jeg vil gerne have dig med ud her. Hvad er det, hun har sagt til dig, der er sket? Hvad? Jeg vil gerne have Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Ja, kom så. Går sgu ikke. Hold nu kæft for helvede, det er klar. Skal vi lige have snakket med Theo? Ja, kom så. Hvad? Stille og roligt. Hvad laver du her? Hvorfor sidder Ulla og græder inde på kontoret? Jeg tror, du skal gå nu, Lukas. Hvad fanden laver Nu du? er det nok. Hvad fanden laver du? Vi tror ikke mere at tale om nogensinde. Kom så. Er du blevet vanvittig, eller? Ja, det kan godt være. Kom så. Afsted med dig. Kom nu, Lukas. Gå.